Vi i anden halvleg af fodboldkampen mellem København og Aarhus. Københavnerne spiller i rødt og hvidt, jyderne i blåt og hvidt, og stillingen er stadig 3-2 til Jylland. Hvorfor lukker I ikke op? Og gør den. Er din far hjemme? Sælger du bøger? Nej. Sælger du støvsuger? Nej. Men så er du en forsikringsmand? Nej, heller ikke. Men så kan det godt være, min far er hjemme, men jeg har altså ikke tid lige nu. Nå, hvad laver du? Til fodboldslandskamp i fjernsynet. Der er ikke landskamp. Hvad er der ikke? Aarhus mod København. Hvad kalder du det? Bundskåret. Danskerne fører 3-2. Så nu der danskere. Ja, Aarhus. De danske tilskuere. Ja, de spiller godt. Så vi ser det igen her. Der er frispark. Oplagt frispark til københavnerne. Åh, herre bevar. Jeg er manden er partisk. Jeg har aldrig været ude at sejle med dig. Gamle Hermansen var med mig ude at sejle. Han troede, han kunne lære mig noget. Den gamle idiot tror jo altid, han kan lære folk noget. Hvorfor synes du, direktør Hermansen er en gammel idiot? Var der ikke en, der lavede mit navn? Ser vi landskamp, eller ser vi landskamp ikke? Undskyld. Ej, selvfølgelig er han ikke helt idiot, men det er ligesom, han har overlevet sig selv. Han tror stadigvæk, han kan drive det firma helt alene. Altså, hvis vi skal se bare lidt af den fodboldskamp, så er det nu, ikke? Mål! Danskerne fører 4-2. Dårlige spiller københavnerne. Ja, undskyld. Usportslig. De klumper jo sig sammen midt på banen. Ja, det er helt rigtigt. Ja, de skulle spille mere på fløjene. Ikke spille så lukket. Spredes over hele banen, som vi andre gør. God aften, direktør Hermansen. Det var nok en overraskelse. Shhh! Vi ser fodbold. Hvornår er de kommet, direktør Hermansen? Et øjeblik. Den har været åben hele tiden. For der har hørt noget. Jeg ser ikke rundt. Så du det? Ja, der skulle have været straffet. Det mål skulle de aldrig have haft. Dommerne partisk. Han er heller ikke her for byen. Ja, nu skal du i seng, Ole. Jamen, hvad er det der for en mor? Der er jo kun 3 minutter tilbage af kampen. Og vi fører stadig med 4-3. Han har ikke hørt noget. Hvad tror du vel? Nej. Og så lyder dommeren Søjbe. Kampen mellem Jylland og København er slut. Ja, så vandt vi alligevel. Tak for kampen, da. Selv tak. Så, nu skal du altså i seng. Undskyld min opførsel før, men det var jo så spændende, ja, det der. Det gør ikke spor.